Respekt. Det er mit liv, ikke? Det er min underlige venner, ikke? Det er top. Det er Mikkel, ikke? Og nu er de ved at spille dumme, ikke? Og ham der optager lige nu, ikke? Det er Sten, ikke? Respekt. Og lige nu er jeg ved at gøre den fuldstændig af. Respekt. Okay, det gør jeg så godt i øjeblikket. Says goodbye. Oh, I really want to what's the wait for? Er det hun pæsigt? I really want. Hey, friends, make it last forever. That shit never ends. If you wanna be my lover, you got to give. Saying it is too easy, but that's the way you is. Nej, skal vi altid bare vælge sagen eller? Hans kort er favorite berry. I got the ball. And you see. Så gør den klar. Kig derovre. Så for sagt der måler han tænker på ham der skridt der. Ham der han tænker på ham der skridt. Vi skal se. Det er Nicolai og Mikkel. Det var det her. Vi skal se den. Vi skal se den. Kom nu.